Godmorgen og god torsdag. Jeg kunne sagtens sove mere, men det dur altså ikke. Jeg bliver nødt til at kunne sove næste nat også. Så klokken er ved at være 9. Jeg er nødt til at bruge 6 timer til at klo på det der airline sim. Fordi jeg har 200 fly. Jeg skylder en halv milliard af spilpenge. Jeg har købt over 100 fly. Jeg ved ikke, om det er så god en dæk. Min plan er at købe flyene kontant på tidspunkt. Så når jeg har 0 kroner udgifter til leasing. Ja, så skal jeg lige betale en milliard først. Så mange penge. Jeg laver rimelig mange penge, synes jeg. Jeg laver 50 millioner om ugen, men en milliard kroner er jo mange penge. Det er flyene er jo rimelig dyre, også selvom de brugte de billige fly. Så hvis vi køber 200 fly til 10 millioner stykker, det er jo 2.000 millioner gæld. Hvis man kun afdrager 20 om ugen, det er jo 100 uger, det er 2 år. Men altså, får jeg noget for mine penge i mit spil. De andre, de leger der. Jeg prøver at købe nu, fordi jeg prøver at tænke sig lidt langsigtet i spillet. Så det er så torsdag nu. I morgen og fredag. Du skal fatte de der YouTube-penge næste uge. Lidt over 3.100, så nu så gennem de 3.000 til august, fordi jeg skal betale så mange penge, der er købt 2 kæmpe afdrag, 2x2700. Så jeg under 8 har en video, jeg laver næste video. Jeg har sådan en lille videosat, der er 8 uger til den der shopkredit går 0, der vil jeg lave en ny video. Tirsdag den 23. Så der mangler 2x, altså løsning på, at jeg mangler penge, jeg vil ikke bruge på den der kredit. Der står cirka lidt over 15.000 på den her kredit nu. Men løsningen er jo ikke, og når jeg mangler computer, køb bærbar gamercomputer på det, og kamera og sådan ting, så er det jo helt nede igen, jo. Der er for eksempel næste måned, jeg skal betale nærmest over 6.000 i mit gæld, jo. Det er jo nok til at kunne købe mig en billig gamercomputer til 5-6.000. Så jeg burde have råd til at købe de der ting, hvis jeg bare kunne komme ud af den her gæld. Vi skal også lige se, om de opkræver de rigtige. Den der kasker, de der er jo lukket her. Det betaler næsten 2.500 om måneden, den kasker de. Nu er det 1.400 om måneden. Vi skal lige se, om de også opkræver den ene, 800 på den ene og 600 til den anden. Så det kan jeg først se, når min YouTube-penge kommer om fredagen. Går jeg lige på min netbank. Så det bliver lidt sådan skrabet der i august, fordi jeg skal betale så mange kæmpe afdrag på det der. Så jeg skulle have omkring 3.000 tilbage af min førtidspension. Og hvis de ikke opkræver rigtigt, hvis de opkræver 2.500 i stedet for 1.400, jamen så er jeg så kun 2.000 tilbage. Derfor bliver jeg nødt til at gemme de der 3.000. Så det er ikke andet at fortsætte. Så. Så jeg må gemme en cola til i morgen. Jeg har nogle flasker klar her. Jeg kan sælge der 5 der. Så 2 flasker mere der. Så nu kan cykle til Lidl på søndag eller sådan. Så gemmer lige den cola til morgen. Der er noget mælk, for de spiser senere. Jeg skal spise noget havregryn.
Så nu skal jeg kigge på det der. Er der en sim? Nå, jeg lægger en masse lokklud her. Så lad os komme op, fordi vi skal sove i landet. Fordi jeg har høfeber, så er jeg ekstra træt også. Så jeg kan ikke huske, jeg tror der er et stykke medisterpølse ud. Jeg skal spise det i eftermiddag. Bare koge nogle ris. Så klokken 9 må komme frem, så er det godt. Nu er det lige 1 minutter over 9. Jeg må komme frem til august, fordi så har jeg har 1000 kroner mere om måneden fast. Så når jeg begynder at have 3-4.000 om måneden, jo, men jeg har så heller ikke, der er ikke nogen kassekredit mere. Så selvom jeg har 3-4.000 kroner måske, så er der altså ikke særlig mange penge. Har 100 kroner om dagen til mad og lommepenge og opsparing og egen mulighed. Så det er en anden måde, jeg skal bruge penge på, fordi når jeg skal købe mine ting, så skal jeg ikke købe det på sådan noget kredit. Så finder lige ud af, hvad vi gør. Så altså 4 gange af 1.500 kroner, det er 4.500. Det kan godt være, at jeg køber en computer til 4.500. På sådan noget rente 3 af måneders rente, for eksempel betaler man 1.500 ubetalt. Og så 2 gange 1.500 kroner rentefrit. Og så skal jeg også skal have pengene, jeg skal have pengene opsparet. Så skal jeg have de penge opsparet. Er det i forvejen, så skulle jeg have 5.000 kroner gemt. Det har jeg ikke endnu. Så, eller 6.000 kroner. 5.000 må lige regne ud, hvor meget det bliver. 5.000 kroner, dividerer man for ikke meget gamercomputer til 5.000. Men det er så lige meget, hvad jeg køber, så vil det være bedre end det her. 5.000 kroner. Nej, 5.555. 5.500 divideret med 3. Det er 1.800 kroner. Det er altså rimelig mange penge. Og så tale 2 gange 1.800 kroner. Og så får jeg en ny computer. Nu er jeg ikke sikker, at de bruger den der kredit. Så må bare komme igennem næste weekend, og så komme frem til fredag. Få fat på de der YouTube-penge.